Det kan være musiklærling. Jeg vil ikke være musiklærling. Nu er jeg Superman. Magic Mother. Magic Music Mother. La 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 la. Se en skarp sol. Jeg dykker ned til rektors kontor. Jeg kan flyve. Hej, rektor. Hej. Jamen altså, rektor, hvad går det sådan at lave for tiden? Gud, mit lærervalg til Magic Music Mother. Ja, jamen så flyver jeg det bare igen. Så tæt jeg på solen. For jeg er Magic Mother. Og nu flyver han over mod solen. Den er skarp, måske kan jeg flyve ind i den. Okay, det kunne jeg ikke. Magic Mother. Hun slår til igen. Jeg er Magic Mother. Nej! Så som jeg kan se. Jeg kan ikke se noget. Jeg slatter ud. Splatter. Så er det slut med Magic Mother. The Magic Mother musical.